den her video, der skal vi se på nogle flere regneregler for at differentiere specielle typer af funktioner. Og vi kommer ikke til at bevise nogle af dem, men kommer bare til at skrive dem op, sådan så vi regner med, at det er sandt. Og den første, det er reciprokfunktionen, f af x er lige med 1 over x. Og regneregen siger, når vi differentierer den, så får vi minus 1 over x i anden. Så 1 divideret med x, differentieret, giver minus 1 differentieret med x i anden. Og lad os lige tage et eksempel på en funktion, der bruger den her. Det kan simpelthen være f af x er lige med 10 divideret med x. Og det vil sige, at det er bare det reciprok funktion gange med 10. Lad os lige trække det her 10-tal ud fra brøken, så der står 10 gange omvendt x. Godt. Hvis vi skal differentiere, så tager vi så for det første og beholder konstanten 10. Og så tager vi så 1 over x og differentierer den, hvilket giver minus 1 over x i anden. Og så tager vi selvfølgelig lige og ganger 10-tallet ind i brøken ved at gange det op i tælleren. Så sådan differentierer man den. Det næste eksempel, det er kvadratrodsfunktionen. Og regneregen siger her, at den differentieret giver 1 divideret med 2 gange kvadratrod x. Lad os tage et eksempel. Lad os sige, det er 6 gange kvadratrod x, vi gerne vil differentiere. Så beholder vi først konstanten 6, og så tager vi så kvadratrod x og differentierer den ved at bruge regneregen. Så det er 1 over 2 gange kvadratrod x. Så tager vi selvfølgelig at gange konstanten 6 ind i brøken, ved at gange den op i tælleren. Og så kan vi også forkorte brøken, fordi at, at 2 går op i både 6 og i 2. Så vi forkorter simpelthen brøken med 2. Så der står 3 divideret med kvadratrod x. Godt, vi tager et eksempel mere. Og det er den naturlige logaritmefunktion. Og den differentieret giver reciprokfunktionen, altså 1 divideret med x. Lad os tage et eksempel. Lad os sige, at vi har f af x er lige med 40 gange ln x, og jeg gerne vil differentiere den. Så hvis jeg skal differentiere den, så beholder jeg konstanten 40, og differentiere ln x får 1 over x, og så tager jeg selvfølgelig at gange konstanten 40 ind i brøken igen ved at gange det op i tælleren. Godt. Så lad os lige tage et eksempel her til sidst, hvor vi har sådan en blandingsfunktion, nemlig f af x er lige med 2x i anden minus 16 gange ln x plus 50. Grafen den er tegnet her. Og lad os differentiere den. Og hvis vi starter med det første led, så beholder vi jo konstanten 2. Og x i anden ved vi, differentieret giver 2x. I det næste led, der beholder vi konstanten 16, eller minus 16. Og differentierer ln x og får 1 over x. Og så tager vi så også konstantledet og differentierer det, men det giver bare 0. Så tager vi lige og ganger tallene sammen, det vi kan. I første led, der ganger vi bare 2 og 2 sammen, så vi får 4x. I næste led, der ganger vi 16 op i tælleren, så vi får 16 divideret med x. Så det er den differentierede funktion. Lad os prøve at udregne to tangenthældninger for den her. Lad os for eksempel finde f-mærke af 4, det vil sige tangentens hældning her ved 4. Så jeg gør lige x-værdierne grønne her, bare for at tydeliggøre det. F-mærke af 4, det er altså 4 gange 4 i det første led, og det næste led det er 16 divideret med 4. Og det første led, 4 gange 4 giver 16, og 16 divideret med 4, det giver 4. Så der får vi altså en differentieret værdi på 12. Det vil sige en tangenthældning her på 12. Og så her ved 2, f mærker 2. Ja, det ser ud som om, der er et minimum her. Det ser ud som om, at tangenten er flad. Lad os prøve at regne efter og se, om vi får en tangenthældning på 0. Så 4 gange 2 minus 16 divideret med 2. Det første led, det giver 8. Det gør det andet led også. Jamen hov, så er den god nok, at f mærker 2, det er 0.